alle sammen, og hjertelig velkommen til den video. Det her bliver et haul fra Hesterytter i Herning 2020. Jeg synes ikke, jeg fik købt så mange ting, som jeg har købt nogle af de andre år. Men til gengæld nogle af de ting, jeg fik købt, de var også dyrere, end hvad jeg plejer at købe. Så ja, lad os sidde bare og komme ind i det. Vi kan ikke starte med det sidste køb, da jeg var i Herning. Og det var fra Danish Argo Shop. Der fik jeg købt 5 poser godbidder. Jeg købte dem med forskellige smage. Gulerod, urter, lakrids og æble. Og så en til æble, fordi der var 5. Der var kun 4 smage. Men ja, dem fik jeg købt. De kostede 100 kr. For 5 poser. Og det synes jeg var relativt billigt. Og især fordi de er meget små, de her godbidder. Og de også er, vil sige, så bløde, at man kan knække dem, så der kan være endnu flere. Mit næste køb, det var i Allover Maskinforretning. Det var det her lændertæppe. Jeg skal egentlig ikke rigtig bruge det i år. Mest af, fordi jeg gider ikke lige tage det i brug, så skal det vaskes sådan, at de smider dækkerne. Så jeg fortsætter stadig med mit skridttæppe, men det er alligevel ved at være så varmt, at det ikke er nødvendigt med skridttæppe. Jeg var lidt til bob med det her til at starte med, fordi jeg synes kanten var meget orange-rød-agtig. Men nu her efter, at jeg har haft kigget på det en del og sådan noget, så synes jeg faktisk, det var en virkelig fin farve. Jeg har så en mærke hernede. Jeg ved ikke helt, hvad mærket er fra. Men ja, der har jeg altså tænkt mig at bruge det op på et tidspunkt, fordi at, jeg synes, det er lidt malplaceret, sådan lige vil jeg sige, foran nærmest. Så jeg vil hellere have broderet den op selv, og så få broderet noget nede bagpå. Normalprisen, det var 419, og jeg købte det for 100 kr. Så det synes jeg var et super godt køb, og kunne næsten ikke lade være med at sige, købe det. Så var jeg i Hårshop, og der var en væg, hvor der var 5% på. I Hårshop der købte jeg de her spore med gummi rundt om og afrundet ende. Og de er fra 3 cm lange. Og det er det mest af, fordi at jeg har nogle spore nu her, og jeg synes, de er lidt ubehagelige, fordi jeg kan se, at de er blevet slidt der, hvor de kunne have været afrundet. Og så er der for nogle gamle billige nogle, jeg har købt til 50'er i noget sted. Så jeg har nogle rigtige og nogle gode nogle, forhåbentlig gode. De kostede 160, og jeg fik dem til 135,15. Så det synes jeg er relativt billigt for et par spore, hvor der er gummi rundt om. Til næste butik, der kan jeg ikke huske navnet på, men der købte jeg 2 sliksten med banan og gulerod smag. Der var 40% på dem, og jeg tror, jeg gav 46 kr. For dem eller et andet. Det var ikke mange penge i hvert fald. Så det var bare virkelig billigt, og de skal op og hænge i Pandas boks. Næste ting, jeg købte, var de her Verdus spring bagbens gemascher. Og jeg synes, de var virkelig pæne. Altså, skulle til at sige, jeg tror aldrig, jeg har set sådan her altså, model af dem før. Mest af, fordi det er ikke rigtig noget, jeg har kigget så meget efter, fordi jeg synes, de er lidt halvdyre. Men jeg har hørt, at de var virkelig lækre og gode. Og jeg synes også, de er virkelig lækre. Men jeg har også ikke rigtig prøvet dem endnu. Men de har sådan en lyserød kant, og jeg synes faktisk, det er virkelig fint og gennemlignet. Nu når jeg har en hoppe, så kan jeg godt tillade mig at have nogle lyserøde på en. Men jeg synes til gengæld også, det er meget diskret. Den originale pris, det var 649, og jeg købte dem så til 200 kr. Så det var jo nærmest for billigt til, at jeg kunne gå forbi dem. Så det var jeg rigtig glad for. Nu mangler jeg bare, vil sige, et forbensgemasje, der passer til, og også i samme farve. Så jeg er nu til at søge nettet helt tyndt, for at lede efter et par forbensgemasje. Så har jeg været i Tigger Fødestyr. Som nogen godt ved, så var der en udmeldelse fredag omkring ved 14-tiden med, at om messen blev lukket, eller om den ikke gjorde, grund af coronavirus. Så ja, det her det var sådan lidt, skal det ikke. Så jeg købte den der med det samme, og jeg troede ikke rigtig købet. Det er en ny stævnejakke i dressur, fordi den anden den har jeg brugt i 4 år, og det er ikke engang min. Så nu har jeg altså min egen stævnejakke i dressur med bling bling. Nej, der er både bling på kraven på de her små fine flapper nede foran, på klapperne og om bagpå. Og så er den i sådan et relativt stretchy materiale. Det var en af de dyrere køb, jeg gjorde mig dernede. Men det er helt klart et godt køb, vil jeg selv mene. Nu glæder jeg mig til, at vi skal starte nogle flere dressurstævner sammen. Den sidste ting, jeg fik købt, det var i Happy Horse. Det var en ny sikkerhedsvest. Jeg tænker nogen måske, at jeg købte jo også en sikkerhedsvest derinde sidste år. Jo, det gjorde jeg. Men jeg synes faktisk bare, at den her var meget mere behagelig at have på.
Og så kan den også justeres her i siderne, så, altså, så den sidder tæt tæt. Og så sidder den også meget mere sådan slim fit, hvor den anden den sad sådan lidt mere kasse, hvis man siger på den måde. Og jeg kan godt lide, at den sidder sådan lidt slim, fordi jeg føler mig lidt som en anden rustning, jeg har indenunder, når nu den ikke sidder sådan fasonsyet. Selvfølgelig, jo mere hårdt der er på, jo mere beskytter den også. Så altså, det er jo fair nok. Og jeg er jo 18, så jeg behøver teknisk set ikke at bide med vest til stævner. Men fordi at det, jeg har det i standen og min egen holdning, så er det bare et sikre sted ude i vest. Altså, det er for dumt at tage chancer. Og så er en voksen model i small. Den kostede 760, men så fordi det var 10% på, så fik jeg den til 683,10. Så det synes jeg var ganske udmærket for en sikkerhedsvest, og især når den er så fin. Det var også bare de ting, jeg fik købt i Herning. Jeg er rigtig glad for mange af dem, men jeg synes, det er nogle altså, brugbare ting, jeg har købt. Men nu vil jeg også bare sige tusind tak, fordi I gad så med. Jeg håber, at vi ses i min næste video. Hej!